Nej, det er da for galt. Sådan noget pjank, de ikke er rigtig kloge. Nej, goddag, Larsen. Ja. Nå, din er kommet hjem, hva'? Ja, der er faktisk noget, der tyder på det, Maja. Og med blomster, hva'? Ja, de har sgu ret, Maja. Det er blomster. Mm-hmm. Og så skal de vel snart afsted igen. Ja, det kunne tænkes. Ja, det tænkte jeg nok. De er altså meget barmlige, dem deroppe. Aha. Skæmsom adfærd hos Olsens. Hvad er der los? Fødselsdag? Forfremmelse? Jubilæum? Nej, det er så kun fordi, de har fået sendt konerne til Mallorca. Ja, det er hvad der sker, når kønnene bliver ligeberettigede, Maja. Kønnene? Nå ja, sådan kan man selvfølgelig også se på det. Men de er altså meget barnlige. De opfører sig som uartige skoledrenge, der har fået fri. Sammenligningen er sublim, Maja. Hvad? Det er ligesom uartige skoledrenge, der har fået fri af den strikse lærerinde. Ja. Men sådan gjorde vi sandelig ikke dengang, jeg gik over i kommuneskolen. Vi holdt meget af frøken Prip. Ja, den kære frøken Prip. Ja. Ved de, hvad hun altid sagde, Larsen? Nej. Arnold, sagde hun, gør aldrig noget, som du ikke ville gøre i mit selskab. Og det gjorde de så aldrig, Maja. Åh, lad være, Larsen. Ja, én ting må man sige om skoledrengene. De er i hvert fald glade. Ja, det er ikke langt fra, man kunne tænke på at gifte sig, bare for at blive så glad, når ens kone rejser til Mallorca. Det var meget klogt sagt, Maja. Ja, man synes samtidig at se det. Man siger noget ganske klogt. Men det gider de ikke høre på. Man er jo kun vicevært. Nå, og en filosof i det små. Jeg er jo stor, når man får tid at tænke i, når man går og fejrer. Har de forresten hørt, at Emma begyndte at spå? Er hun det? Ja, hun har lært det af en klog kone. Tænk, hun har spået, at jeg skulle komme til penge. Nå, det vil få tidligt at ønske tillykke. Har hun også spået det med en kone? Nå, nej. Måske man skulle prøve igen. Tænk at blive så glad, når ens kone rejser. De skulle også lade mig spå, Larsen. Ja, det var måske en udvej. Nå, men jeg må løbe, Maja. De skal måske ud igen. Ja, det er sandsynligt. Jeg synes, de går meget ud i denne tid, Larsen. Nå, synes de det, Maja? Jeg er jo heller ikke gift. Nå. Nej, nu gider vi ikke det mere. Hvad skal du nu finde på? Altså, kone er sgu ud i mærke, men samtidig ligesom man ser lidt for mig til dem, har jeg ikke ret? Ja, her, drenge, for skøn i karne. Ved I, hvor jeg har det? Jeg har det ligesom det gang i skolen, når man fik ekstra fridag. Altså, jeg må tilstå, at jeg har noget i samme retning. Altså, man kan jo ikke lige indrømme det, for man har det meget godt til hverdag. Men ikke. Ja, en gang imellem vil jeg gerne kigge på nogle andre ben af hovedet. Jeg er sgu temmelig vild med Carla, men jeg er allermest vild med hende, når hun vil være over og besøge sin moster i Holstebro i Nordens 10. Ja, altså må jeg resumere, mine herrer. Vi holder af, vi og vi agter jer samtidig. Man elsker vores skoler, men vi ved også, at mennesker ikke er skabt til at gå og hænge over hinanden nu og på. Og derfor er vi gode ved hovedet. Vi sender dem til Mallorca i dyredom, ja, og bliver selv hjemme, ja. Og ingen af os spekulerer et øjeblik på, hvad går lærerne. Men, hvad er det, du antyder? Skulle Carla? Så skal jeg den onde hakke mig rive låret af hende. Hun skal lige prøve. Jeg tror da, hun ville fortælle dig det. Jeg kan da bare snakke lidt med hende om det, ikke? Hold op, mand. Egon, har du ikke selv fortalt noget om dig og en dame på Mallorca? Det var sgu da før, jeg blev gift med Carla, ikke? Nå, damen. Var hun gift? Ja, det var hun vist. Jeg kunne hun så. Nå, netop. Yeah. Nå, men det vil ikke vide, det vil ikke ondt af. Men når kunderne går dernede og har det skæg, skal vi så se herhjemme og strækstre mig? Vil du dermed antyde af min kone? Jeg antyder ikke noget, Clausen. Du har selv været på Mallorca. Ja, og det var netop sammen med... Og hvad var det, du fortalte om de andre koner, der ikke var sammen med deres mænd? Nydelige ærbare koner hjemme. Nu gider vi ikke snakke mere om det.
Nu skal vi ud og have gang i foretagene, ja. I ting, jeg gutter. Der ligger hele den store, skønne by og venter på sådan tre fyre som os. Kom du, for det duer, min sin. Og så skal vi ud og frække. Mener du virkelig, at vi skulle... Lad nu være så åndsliv, Clausen. Det er sgu lige præcis det, jeg mener. Gå ud og... Ja, giv den ind på frakken. Danser moderne, ja. Kan du ikke se det for dig, Clausen? Har jeg ikke truffet dem før? De forekommer mig som bekendt. Fortæl mig alt om dem selv. Deres drømme, deres længsler, håb og telefonnummer. Jeg bærer væk med den hånd. Nej, jeg kan slet ikke lære, at det ungdom gør nu, om så du altså. I min tid, der var det jo pitter på. Det var plads af. Åh, man. Sidste nytårsaften, Clausen. Du dansede som en bjergge. Ja, men der var jeg jo størst en lille smule dorus. Nå ja, hvad venter du så på? Op med dig. Jeg skal ikke prøve det. Det er lige siden. Nå, der var så rigtig gamle sportsholdere. Nej, men ved I hvad, gutter? Lige meget hvad der sker, så bliver du med os. Det er en aftale. Selvfølgelig. Når hende Carla tror, hun kan tillade sig. Så glemmer vi alt om vores kære, elskede og inderligt savnede hustruer. Alle falder en for en. Yep. Og lad os så gå til vaflerne. Pas på, piger. Nu skal vi komme efter jer. 1, 2. Jabba-dabba-du, jabba-dabba-du, jabba-dabba-du. Hvad var det, jeg sagde med? Du kom til det med menneskeheden. Ja, der var den. Jeg har ikke stolt på menneskeheden mere. Åh, stakkels Olsen. Er det din kone, du tænker på? Ja, Helle. Ja, hun er sgu god. Det er mere som menneskeheden. Ja, man kan ikke få en til. Så hellere tog man med sang. Ej, tror du egentlig ikke, du har fået nok? Jeg tænker samtidig på at drikke mig ihjel. Man skal sgu da more sig en gang imellem. Ja, det er du ret i. Du ser sandelig også ud til at more dig. Ja, jeg har besluttet mig til at more mig, så more mig. Hvad skete der? Ja, man har ikke stået på menneskeheden. Der sad vi omgivet af skønne kvinder. Men ak. Gud, hvad skete der med Clausen og Egon? Ja, de gik under bordet. Hvad gjorde de? Ja, de blev smidt ud på grund af beruselsen. Ja, så måtte jeg hjælpe dem. Ja, du. Jeg måtte bære dem hjem. Man har ikke stået på mennesket. Ja, jeg er sandelig godt forstå, at du drikker osen. Ser du nok rigtig om mor, der var Olsen? Nej, ved du hvad? Man har ikke stået på mennesket mere. Nej, det har du sandelig ret i. Tænk, der er nogen, der har stjålet min nye kost. Det er mig og Clausen og Egon. Vi glemte den op på taget. På taget? Ja, fejrer du måske nogensinde taget? Og vi synes altså, at det skulle fejres, og så har jeg nok glemt den. Det er godt gjort. Emma, stikker man bare. Ja, mange tak. Kan du lige tage og spå mig en gang til dig, Emma? Nej, nu igen, Maja. Det var jo i går. Åh, fanden. Så okay, da. Lad gå. Alle forlader mig. Jeg har ikke stået på menneskeheden mere. Ja, fanden. Det er fornuftigt, Olsen. Så falder du ikke så langt. Ja, se, lille Maja. Der er jo ikke noget med nogen kvinder. Der er Nej. Heller ikke noget med lange rejser over vandet. Hmm. Der ligger nogle penge. Der ligger nogle penge. Giv en smule penge. Sig mig, spiller du i lotteriet? Næmen, jeg tipser 5 rækker. Det har jeg gjort i 20 år. Jamen, kan du ikke lige lægge en stjerne til mig også? Jeg er lidt på den, og jeg skal skynde mig. Jo. Skal du ud på denne her tid? Det var det også i går, Larsen, og i forgårs. Ja, og hele sidste uge, Maja. Nå, hvad siger det så? Du milde, Christoffer. Jeg ser alvorlige forviklinger. Nej, du er gået meget alvorlige forviklinger. Larsen, du har rodet dig ud noget stort. Noget næsten uoverkommeligt. Det har du nok ret i. Pyha. Ja, men det ser ud til, at du kommer ud af klemmen. Ved gode venners hjælp kommer du ud af klemmen. Du er 3 gode venner. Der ligger det. Kan du sige, hvornår? Ikke helt præcis. Det vil tage nogen tid. Du skal igennem et meget hårdt arbejde først. Det er jeg også bange for. Nå, tak. Problem.
Larsen, kom her og sæt dig. Olsen, jeg har en aftale. Larsen, sæt dig ned. Ja, ja, et par minutter. Du skal ud, siger du. På denne tid. Ja, det skulle jeg faktisk. Du skal ikke ud på det slemme. Men Larsen. Olsen, det er et definitionsspørgsmål. Hvad? Det, som man tager det. Olsen, skulle vi ikke lade emnet falde? Du, jeg må gå nu. Hold dem under. Alle går foran. Ensom sidder man tilbage. Og jeg vil slet ikke snakke med en. Der er nu noget mystisk ved Larsen for tiden. Han går hver aften sådan ved 11-tiden, og han kommer aldrig hjem før hen på morgenen. Og han kommer til at se mere og mere træt ud. Hvor ved du alt det fra, lille Maja? Nå, bare fordi man tilfældigvis interesserer sig for de mennesker, der bor i ens ejendom. Og dem interesserer du da meget for, hva'? Ja, jeg siger ikke noget, men det skulle ikke undre mig, om vi snart igen får en sorte vogn at se her i gaden. Ja, hvad siger du? Jamen, han har lovet mig højt og heldigt. Og så siger du? Nej, jeg siger skam ikke noget. Men man har lov at gøre sig sine tanker. Ja, hvis han begynder på det igen, og efter at lovet mig højt og heldigt, ja, så kan man sgu ikke stole på mennesket, Vier! Ja, pas på. Sådan, Egon. Så, nu kommer den. Nej. Godnæt, ting. Og det er min nye kurs. Nej, nu. Nej, mig og for satan. Jeg kan ikke lade skrige sådan nok. Hvad er der så? Klokken 17:30. Nej, den er 8. Larsen kom hjem klokken 17:30, siger jeg jo. Ach, ja. Det var præcis som ligesom dengang, da han kom ind. Så skudt der også. Far, små pipper, stille, stille. Clausen! For helvede! Ikke så højt, vel. Du, jeg skulle kede af det i går aftes. Jeg har tænkt meget over det. Jeg tror, jeg har fået noget at spise, jeg ikke kunne tåle. Spise, sagde du? Ja, jeg fik da et stykke med rejse der. Hold så op med at snakke om mad. Ja, jeg er bare ked af det, hvis jeg har ødelagt noget for dig. Nej, det skal du ikke spekulere på. Nu drejer det sig om noget andet og større. Du vil vel ikke låne penge, hva'? Nej! Har du for mange? Nej. Det drejer sig om Larsen. Jeg er meget bange for, at han er på gale vej igen. Vi må holde et møde om det. Ja, det lyder meget fornuftigt. Skal du være her? Her! Er du vanvittig, mand? Det er spektakel. Jeg er ked af det i aftensolsen. Jeg tror, jeg fik noget at spise, jeg ikke kunne tåle, du ved, italiensk salat. Det var sgu da godt, du skadede bajerne. Nå, hul i går. Jeg erklærer herved møde for åbne. Gud, hvor det lyder for tidligt. Stille, Emma. Nu stod den inde til alvorlig drøftelse på højeste plan. Nå, der er I. Ja, jeg tænkte nok, I var gået herover, tænkte jeg. Jo, mange tak som byder. Forsvind, Maja. Hvad? Ja, gå hen og få lagt dig en stjerne. Ja, jeg kunne bevares, når man ikke er velkommen. Men den kurs var nu ikke så god, som den var før i tiden. Kom nu herhen, Maja, så skal du få en bajer på kredit. Tak. Jeg skylder måske en enkelt i forvejen. Bare det tør man vist nok sige. Det er måske et par stykker. Vil du vide helt nøjagtigt, hvor mange? Ja, 111. Værsgo, 112. Ja. Nå, skal vi så lægge den stjerne? Ja, tak. Lige lægge mig, tak. Hør nu her. Alle rapporter tyder på, at han er på gale vej, dreng. Vi må gøre noget. Kunne vi ikke appellere til hans bedre jeg? Altså, hvad for noget? Det kender jeg ikke. Vi kunne da sige, at vi var meget skuffede, at sidste gang han var i klemme. Der hjalp vi ham virkelig. Nej, det går ikke. Vi ved jo ikke noget. Nej, vi må gribe ham diplomatisk an. Kan du fortælle, hvordan man gør en indbrudstyv diplomatisk an? Skal vi tilstede ham en note, eller hvad? Maja siger, han tager fra ved aften ved 11-tiden. Ja, så følger vi sgu efter. Ja, skygge ham, ligesom under krigen. Skal vi skygge alle tre? Ej, en af gangen. Ja. Jeg følger efter i aften, og så skiftes vi, indtil vi finder ud af, hvad der han går og laver. Hvad skulle det hjælpe? Hvis han laver det, vi virkelig tror, han laver, så når han jo at lave det, før vi griber ind, hvis vi altså skal have beviser. Nej, ja, vi må stande som lige før det sker. Jamen, hvis det nu bare er en dame. En dame? Ha, nej, den tror jeg sgu ikke på. Nej, vi må have beviser. Jeg følger efter ham i aften. Skål. Altså, Maja, der er ingen tvivl. Penge. Mm. Vil du have nummer 113 på kredit? Sæt det nu ikke går i opfyldelse. Maja, mine spådomme går altid i opfyldelse. Nu går han.
God aften, Olsen. Er du her, Larsen? Det var pudsigt. Fantastisk pudsigt. Ja. Hvad laver du her? Mig? Ja. Nå, mig? Jeg skal bare ud og gå en lille aftentur. Nå, det skal jeg heller ikke rode mig ind i. Du er jo græsænkemand. Nå, ja. God fornøjelse, Olsen. Ja, tak skal du have. Nå, jeg må vel se at komme hjem og kigge på tv. Der er noget, jeg gerne ville se. Klokken 11:30. Ja. Vi skal ikke følge sig, Lars. Nej, det skal vi i hvert fald ikke. Godnat, Olsen. Godnat, Lars. Rigtig kloge. Den kan du slet ikke forstå, Emma. Vi må redde ham. Men jeg som venner behøver man overhovedet ingen fjender. Ja, denne gang skal det nok lykkes. Jamen, hvad er det egentlig, I laver? Vi fører Larsen ind på dydens smalle vej. Det er da pokker så puritanske, I er blevet på det sidste, hva'? Da jeres kone tog til Mallorca, der havde pivens andet en anden lyd. Nå, det var noget ganske andet. Lad os nu se, Olsen, om der skulle ligge en lys dame til dig. Ja, der ligger hun, sørme. Det er meget mystisk. Der er lys dame både til Egon og til Larsen, og nu også til dig, Olsen. Nå, nu kommer Ellen jo også hjem. Men din kone skulle da ikke lys. Det er Carla jo heller ikke. Ja, men din kone ligger der, Olsen, og der ligger den lyse dame. Alle får lys damer. Jeg har da ikke fået nogen lys dame. Hvorfor skal jeg ikke have nogen lys dame? Du får penge, lille Maja. Skal du have en lille en på kredit så længe? Nej, ellers mange tak. Jeg skylder, hvis det er par stykker i forvejen. Nå! Den gik ikke. Kunne han genkende dig? I den forklædning? Ja, kunne han det. Det var satans. Emma, lad os få en omgang. Hvad skete der, Clausen? Altså, jeg ved ikke, hvornår han opdagede, at det var mig. Men jeg ville bare ønske, at han havde gjort det noget før. Nej, hvor er jeg træt. Jeg er været helt ind til rådhuspladsen. Fortæl nu, mand. Ja, altså, først så gik vi ned ad Torvegade og kiggede. På butikker? Ja, og så op over Klippesbro, ind til Højbro, ned ad Strøget, ind til rådhuspladsen, helt ud til Røgjad. Der huggede han en vogn. Hvad gjorde han? Stor, dyr, udenlandsk vogn. En jaguar eller sådan noget. Jeg kunne ikke rigtig se. Der var noget på afstand. Jeg tænkte, han dirkede den bare op. Lige så stille satte sig ind og startede den. Det var pokkers. Jamen, kørte han så? Ja, forbi mig. Ja, jeg stillede mig med ryggen til at kigge ind ad et vindue. Men så stoppede han ud for mig, rullede vinduet ned. Han er sgu lige fræk nok. Ja, det kan jeg tro, han er. Tit, lille Clausen, sagde han, du er genkendt. Og så kørte han. Og så var jeg igen hele vejen hjemme. Tit, lille Clausen, du er genkendt. Ah, der er du altså et vist format over ham. Her, Clausen, nu skal jeg lægge dig en stjerne. Ja, hvis du spørger mig, jeg skal ud på en længere fodtur, så kvaler jeg dig. Det var pokkers, det passer, sørme. Ja, hvad er det? Jeg skal vel ikke af med penge, hva'? Du skal møde en lys dame. Ja, det skal jeg. Min kone kommer hjem i morgen. Din kone, hun ligger der, og den lys dame ligger der. Vi skal alle sammen møde en lys ung dame. Meget mærkeligt. Hold nu op med det pjat. Med Eva, drengen. Han tager gas på os. I morgen tidligt tager vi tyren ved hårene og går lige flæske på ham. Og husk det for hans egen skyld. Han må stanses med alle midler, før han kommer i fedtefadet. Sig du bare salatfadet.
Godmorgen, de her. Godmorgen. Herr Larsen, vi vil gerne veksle et par ord med dig. Så formelt. Kan det ikke vente lidt, jeg lige kom hjem? Jeg har jo trods alt også et lille arbejde at passe. Nå ja, det har vi andre jo også. Alligevel synes vi, det var det fornuftigste at bruge lidt tid til at tale med dig. I alles interesse, Larsen. Ja, der kom indenfor. I må jo også være lidt trætte af at rende rundt på gaderne om natten. Det er fuldskægt klædt dig for øvrigt, Clausen. Sid ned. Hvad må jeg byde jer? En øl? Ja, tak. Nej, tak. Kaffe? Ja, tak. Nej, tak. Vi holder på objektiv plan, Larsen. Larsen, du er ude i noget, du ikke kan overskue konsekvenserne af. Og det er for at redde mig fra dem, at jeg har været så skvært i at følge efter mig. Vi synes, vi burde gøre vores borgerpligt. Og vennepligt. Og bibringe dig lidt eftertanke. Ja, vi føler trods alt en vis forpligtelse over for dig, Larsen. Venner, jeg er overvældet, men også meget søvnig. I har ret, jeg er ude i noget, jeg ikke kan klare. Og hvad så det, Larsen? Det vil vi gerne vide. Vi synes, vi bør vide det. Ja, men det skal være sandheden, Larsen. Ikke dine sædvanlige fantasifulde udflugter. Det nytter altså ikke noget, du kommer og siger, at du er varm på en dame. For der er ingen dame, der kan holde til det, du i så fald har kunnet præstere de sidste 4 ugers tid. Nej. I ved sandelig god besked, hva'? Meier har fulgt din kommende og gående. Ja, den Meier. Så nytter det altså ikke noget, jeg prøver på at fortælle jer, at jeg, skal vi sige, dyrker en kvinde. Nej, Larsen. Sandheden. Hvad med 2 kvinder? Skån os for dine fantasifulde udflugter, hva'? 3, 4. Nu prøver på at bilde os ind, at du forelsker i kvindelige hornorkester, hva'? Ja, eller i en trampolinagt. Kom så med sandheden, Larsen! Hvad er det, du sidder og pønser på? Okay, så skal jeg nok få sandheden. Jeg ved at planlægge et indbrud i Centrumbankens filial på Vesterbro. Hvad så med den vogn, du stjal? Nå ja, det så du jo. Ja, den stillede jeg igen. Jeg lånte den bare, for det skulle se ud, som om det var en udenlandsk bande. Åh, det ville du sgu aldrig kunne klare. Hvad bilder du dig øret ind? Du har højt og heldig lovet os. Venner, jeg er dybt rørt over jeres venlighed og omsorg. Jeg apprecierer helt og fuldt jeres gode sindelag. Skal du fandme ikke sidde fornærmet? Tag den nu rolig, Olsen. Så skal jeg nok fortælle dig hele sandheden. De gamle cirkusheste, ved du, de reagerer altid, når de hører musikken. Ikke? Sådan er det også med mig her. Og så hørte jeg en kunde spørge derude i den filial, om hans penge nu også var sikre der. Og så sagde kassereren, at der ikke fandtes den type, som kunne klare deres boks. Så tænkte jeg, gammel sportsmand, du ved ikke, det kunne jeg jo sagtens klare. Så nu har jeg de sidste 4 uger hver nat været ude og kigge på, og nu ved jeg præcis, hvor den skal skæres. Hvad det siger, du er i senderbryd ind i Centrumsbanken? Og hvad nu, hvis der står i avisen i morgen? Centrumbanken plyndret. Ja, så er det i hvert fald ikke mig. For det første vil jeg aldrig drømme om at sætte jer højt elskede venner i den situation. Og for det andet har det hele kun været en leg for mig. Jeg håber vi sandelig, det bliver ved med at være, Lars. Jeg giver jer mit hædersord på, at jeg aldrig vil plyndre Centrumbanken. Eller nogen anden bank, Larsen. Ikke i praksis, men i fantasien, Olsen. Vi har jo alle sammen vores små drømme, ikke sandt? Jeg drømmer om mit perfekte bankkup. I drømmer om noget andet. Damer, for eksempel. Ja, nu har vi i hvert fald gjort vores bedste. Ingen kan bebrejde os noget, nej. Nå, og så skal der selvfølgelig blive dejligt at få noget ordentligt mad igen, når pigerne kommer hjem i morgen. Ja. Jeg skulle snart lide at kede alle de følelser. Har I set det? Hvad har vi set? Den vogn, der holder derude. En stor, dyr, udenlandsk vogn. Ja, det er den der. Det var den, han huggede sidste uge. Ja. Hey, det er sgu for galt. Ja. Og sæt den her i vores gade. Ja. Ja. Lad os komme op og snakke med den her. Gud. Hej.
Ja, men ikke det. Næh, goddag, kære venner. Kom dog endelig helt indenfor. Den vogn, den... Må jeg have lov til at præsentere? Det der, det er Olsen. Det er Clausen. Det er Egon. Kan jeg så sige pænt goddag? Goddag. Det her, det er trampolinakten The Flying Blondes. De flyvende blonder, Olsen. De skal til Amsterdam i morgen. I Jaguaren. Lad mig nu se. Det her, det er Lulu. Fifi. Nå. Det her, det er Gogo. Lulu. Lulu. Det er i hvert fald Jojo. Mimi. Jojo. Jojo. Ja, ja. Nej, nej. Kom indenfor, kære venner. Kom indenfor. Tag jer et glas og smæk jer ned. Når man er forelsket i en trampolinlagt, så har man brug for sine venner. Man ikke ved, det har man jo ikke ondt af. Gud. Emma! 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 Ja, lille Maja, jeg er jo her. Ja, Emma! Giv mig en øl. Tænk, du har ret. Din spotdom gik i opfyldelse. Jeg har fået en tier i tipsene. Ja, men lille Maja, vil du være. Mine spotdomme går altid i opfyldelse. Ja.